E-mailen er klar. Vi sender alle nu. Kom så. Ja, den lynes tårne i natten. Jeg suser gennem luften, ja. Du mærker bang, bang, bang. Retten, ræk ud i strange. Min arme sådan der bliss, ja. Pludselig er der, jeg føler et klik. Klik. Bang, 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 bang. Lyset flasher og syne i øjnene, når det er lyn. Og jeg bringer mig en frygt, det er lyn. Uden kraft, det er kun mit lyn. Kraften i min væsen, det er bare mit lyn. Du kan høre den rulle, ser mig komme nu. Du kan ikke holde rullen, når jeg lyner hurtigt. Kun drømmen vælge, kun når jeg går amok. På verden vil vide, at ingen kan stoppe. Noget bringer al magi, en blanding af energi, en vild strategi. Alle de ser mig et lyn, kommer virkelig fra en fyn. Alle ser uden syn, alle kommer fra en by. Byen, bang, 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 kick. Jeg rykker gennem natten som et skud i mørket. Du føler trykket når, for du får det, mærke smerten. Jeg lyser op, og det når ser mig komme. Det er ikke noget du kan gøre ved at stoppe denne bølge. Så det er drømmer, hvis du ved, at jeg er blevet på vej, klar til at bryde igennem. Jeg stopper, yeah. Jeg vågner op, solen skinner, ny dag, nej, det var for gammelt. Hvad med, vi står sammen, stærkere som en mur, jeg ved, alle kan lide den, men nej, alt for gammel, vi er nydelige. Nu er den rummer, hvis du vil høre nummer 44, vi kommer efter dig.